og velkommen til endnu et pressemøde her på Københavns Politikår på baggrund af de frygtelige og tragiske begivenheder, vi så udspille sig i går i Fils ude på Amager. Jeg har lovet at give jer en status på, hvor er politiet nu og hvad er situationen nu, og det vil jeg forsøge at gøre i en forholdsvis kort form. I forhold til skyderiet derude i går, der oplyste vi, at der var 3 dræbte. Og de 3 dræbte, der er tale om en 17-årig dansk mand, en 17-årig dansk kvinde og en 47-årig mand med russisk statsborgerskab, men bosiddende i Danmark. Derudover så har vi 4, der er ramt af skud. Det er 2 danske statsborgere, det er en 40-årig kvinde og en 19-årig kvinde. Så har vi 2 svenske statsborgere, der også er ramt af skud. Det er en 50-årig mand og en 16-årig kvinde. De er på hospitalet og i alvorlig tilstand. Mere kan jeg ikke oplyse om det nu. Derudover er der en række lettere til skadekomne ude fra Fils i går. Det er folk, der i forbindelse med, at de forsøger at komme væk derfra, får mindre skader, men altså ikke folk, der har skader som følge af skyderiet. Det er status på de dræbte og de til skadekomne. I forhold til politiets indsats, så kører vi en massiv efterforskningsindsats fortsat. Det er vigtigt for mig at understrege, at det arbejde, vi har lavet hen over natten, der er der ikke noget, der peger på, at den mistænkte, som vi har anholdt, har arbejdet sammen med andre eller fået hjælp fra andre. Vi har arbejdet hele natten, vi har lavet ransagninger, vi har kigget på dokumenter, og alt det vi har samlet sammen i forbindelse med, at vi senere i dag fremstiller vores mistænkte, den 22-årige danske mand, i grundlovsforhør. Tidspunktet for fremstillingen, det melder vi ud senere. Vi har stadig en massiv efterforskningsmæssig indsats, der går på at sikre os fuldstændig, at han agerede alene ude på gerningsstedet. Vi er klar over, at på de sociale medier, der har der været forskellige videoklip, og vi er den opfattelse, at nogle af dem, det er også vores mistænkte, der agerer på de sociale medier. Dem tager vi selvfølgelig med i vores videre arbejde. Derudover vil vi have en stor og synlig politimæssig tilstedeværelse i København i dag. Det er både ude ved Fils, men også generelt. Jeg tror, det er vigtigt at sende et budskab om, at borgerne i København, de kan føle sig trygge, og vi er trygge ved den indsats, vi laver nu, men vi kommer til at fastholde det momentum og den styrke, vi har i vores indsats, indtil vi er på helt sikker grund i forhold til, at vi har fået afdækket alle de nødvendige detaljer. I forhold til folk, der har været derude, der åbnede vi i går ude i Kastrup, ude i Travbanehallen, et center, hvor man kan rette henvendelse. Det center, det vil vi åbne igen i dag, sådan folk, der har været derude, at de kan rette henvendelse og få den nødvendige hjælp, som de måtte have behov for. Jeg vil gerne sende en appel til, at har man optagelser derudefra, har man set noget derude, så kontakt politiet, så vi kan få det med i vores efterforskning. Har man fra de sociale medier billeder af en til skadekomne eller andre derudefra, så lad være at dele det. For det første, det er strafbart, og man skal også tage det hensyn, der er både til de skadekomne og de pårørende. Så det er en kraftig appel, vi sætter med. Derudover så vil vi gøre det, at når vi eventuelt måtte have mere nyt i sagen, så vil vi få det at vide på Twitter, hvis de giver anledning til, at vi endnu en gang skal mødes her. Og derudover så vil jeg åbne for nogle få spørgsmål.
nogen relation imellem de dræbte og sårede og gerningsmanden, eller tyder alt på, at der er tale om helt tilfældige ofre? Vores vurdering her nu, det er, at det er tilfældige ofre, og ikke, at det ikke drejer sig om hverken køn, eller på anden måde motiveret i noget, der kunne minde om det. Og har I haft mulighed for at afhøre den mistænkte i forhold til, hvad har han svaret? Den mistænkte, han vil blive fremstillet i grundlovsforhøret, hvor han vil få lov til at forklare sig, men vi har afhørt ham, og han har også oplyst, at det er ham, der har været derude. Men nærmere vil jeg ikke gå ind i detaljer omkring, hvad han har sagt. Det vil vi bruge, når vi fremstiller ham i grundlovsforhøret. Kan du sige noget nærmere om sigtelsen? I går der sagde du, at du ville blive sigtet for manddrab. Der er også et spørgsmål omkring terror. Er det noget, I fortsat kan afvise, eller? Han vil blive fremstillet, og vi vil rejse en sigtelse for overtagelse af straffelovens paragraf 237, som er, som du siger, en manddrab. Der er ikke noget i vores efterforskning, eller de dokumenter, vi har gennemgået, eller de ting, vi har fundet, eller de vidensberetninger, vi har fundet, der kan underbygge, at der er tale om en terror. Nu nævner vi nogle videoer. Ifølge det er nyhedens oplysninger, så er der flere videoer, hvor gerningsmanden han blandt andet poserer med våben, men også skriver nogle ting omkring noget medicin. Kan du komme nærmere ind på, om den sigtede, han har haft tilknytning til psykiatrien? Jeg tror, jeg formulerer det sådan, at det er korrekt, at på de videoer, der kan man se nogle af de ting, og vores mistænkte, han er også kendt i psykiatrien, men nærmere vil jeg ikke komme ind på det. Vil du sige noget om, han har forsøgt at få hjælp inden det her? Nej. I forhold til adgang til våben, på videoen kan vi også se, at der er et våbenskab. Han poserer også med flere våben, som også kan ligne den jagtrifle, du beskrev i går. Kan du sige noget om hans adgang til våben, hvordan han har haft det? Det vil jeg ikke kommentere nærmere på nu, udover at jeg vil gentage, hvad jeg sagde i går, at i forbindelse med anholdelsen, der konstaterer vi, at han har en riffel, og vi ved også, at han har haft adgang til en pistol, og at han havde en kniv på sig. Nærmere vil jeg ikke kommentere på det nu. Der var meldinger om i løbet af natten, at I var til stede ude på en adresse ude på Amager. Kan du sige nærmere om, hvorfor I har været der lige nat? Når vi laver den her type af indsatser, så laver vi indsatser mange steder og på forskellige adresser for at være helt sikre på, om vi har dækket alle hjørner og fået vendt hver en sten. Og der, hvor vi har været ude på Amager, det er et udtryk for nøjagtigt det. Det er en del af vores efterforskning. Nu nævner du selv videoerne, og som min kollega hun nævner, så fremgår der våbenskabe og våben i de her videoer. Hvor forberedt har det her angreb været? Det er for tidligt at sige noget om det endnu, men nogle af de ting, vi i hvert fald kan se på det sted, hvor vi er nu, det er, at der har været en eller anden form for overvejelser og forberedelse op til den frygtelige begivenhed. Du nævner også tidligere nogle ransagninger og nogle dokumenter, I har indhentet. Kan du komme det lidt nærmere, hvad de her dokumenter de indeholder? Nej, det er noget, der vil indgå i vores efterforskning, og indledningsvis noget af det vil fremlagt i forbindelse med grundlovsforholdet. Jeg vil gerne spørge, når du snakker om dokumenter, er det nok med hensyn til dokumenter at afgøre, at det ikke var terror? Andre terror, der ikke op på, når det foregår offentligt og ind i mennesket. Jeg tror, at jeg gentager, hvad jeg sagde før, der er ikke noget, der underbygger på nuværende tidspunkt, at der skulle være tale om terror. Og når det er sagt, så vil jeg også sige, at i den her type af sager, der arbejder vi jo meget, meget tæt sammen med politiets efterretningstjeneste. Og den her vinkel er jo en, vi har skarpt fokus på, men for nærværende er der ikke noget, der underbygger, at det er det, der skulle være motivet til. Så plejer I at have en anden side. Er I nærmere på, hvad det eventuelt motiv kan være for angrebet? Vi arbejder jo typisk, når vi efterforsker med forskellige hypoteser og i mange retninger. Som det ser ud nu, tyder det på, at han agerede alene, og det nærmere motiv om hævn eller andet, det vil jeg vente med at udtale mig nærmere. I aften ville du ikke komme nærmere ind på forløbet, hvad der var foregået i løbet af de 30 minutter uden at findes. Kan du komme lidt tættere på nu? Jeg kan sige, at fra vi får anmeldelsen derude, og til han bliver pågrebet, der kan vi jo konstatere, at i hvert fald skyderiet, det har været inde i Fils på 2 lokationer inde i Fils.
Vi arbejder stadigvæk derude. Det gjorde vi i går, det har vi gjort i nat, og det gør vi fortsat. Så nærmere vil jeg ikke komme ind på det. Våben, du vil ikke sige for meget om dem, men er det lovligt, og er det hans egne, eller er det nogen, han har almindelig adkomst til, lovlig adkomst til? Som det ser ud nu, så er våben lovlige, men det er ikke nogen, han har haft tilladelse til. Kan du rekommendera dem på skadade svenskar? Var var de hemma? Var de på besök? Eller bor de hemma? Det ved vi ikke noget om endnu. Kan det være, at de på skadeläget till de här 4 personerna? De er ramt af skud, og de er i kritisk tilstand, men stabil. Läs upp. Vi har fået henvendelser fra folk, der var inde i Fields i går, som siger, at de ikke kunne komme ud, fordi nogle af nødudgangene var låst. Er det noget, I efterforsker? Nej, og det er heller ikke noget, jeg har hørt om på nuværende tidspunkt. Sidste spørgsmål. Vi kan forstå, at der er 3, der er ramt, og der er også 4 sårede. Du siger, at de øvrige folk, der er skadet, de er skadet efter flugten. Det betyder, som jeg forstår det, at dem, der er ramt af skud, er enten alvorligt eller ramt. Kan du sige mere om våbnet, og er det korrekt forstået? Det er korrekt forstået, at de 3 dræbte er ramt af skud, og de 4, som er alvorligt såret, de er også ramt af skud. De øvrige er ikke ramt af skud. Vi vender tilbage, når vi måtte have noget mere, så skal I nok få information, men ellers skal jeg takke for det.